Hej, jeg hedder Rita. Jeg er både til piger, og så er jeg også transseksuel. Altså jeg er læbe, ikke også? Jeg er 48. Her til om 14 år bliver jeg 48. Og jeg vil faktisk ikke hedde Rita, fordi jeg jo er transseksuel. Så I kan bare kalde mig Dennis. Rita, det hedder jeg ikke mere. Eller det gør jeg, men bare kalde mig Dennis. Hvordan fandt du ud af, at du var til piger? Jamen, det var... Jeg sad derhjemme en gang, og så sad jeg og spillede lidt på min guitar. Jeg stjålede på Vesterskole, fordi jeg var lidt kriminel. Og så sad jeg bare og spillede det der... Og så tænkte jeg bare, Pretty Woman, og så tænkte jeg, jeg er fandme grim. Men der er så mange andre piger, der er så smukke. Og så fandt jeg så ud af, at jeg ville gerne være til piger, men jeg kunne ikke få nogen piger. Fordi der var ikke pæne lesbiske piger, der var til grimme piger. Det er derfor, jeg blev transseksuel. Og hedder Dennis. Hvad sagde dine forældre til det? De siger ikke så meget. De bor nemlig over i København. Jeg har faktisk ikke mødt dem endnu. Nej, hvad sagde dine venner til det? Jeg har ikke så mange bekendtskaber, så de siger ikke så meget. Nej. Ham jeg køber hjemme i hos, han kiggede godt nok lidt mærkeligt den dag, jeg sagde, at jeg hedder ikke Dennis mere. Eller det gør jeg hedder Dennis. Men jeg hedder ikke Rita, men jeg sagde. Ja. Hvor længe har du været transseksuel? Når jeg blev 48, så har jeg været det i cirka 10 år. Okay. Hvordan har du det med at være transseksuel og lesbisk? Jeg er sgu da fint med, fordi en gang der sad derhjemme, så spillede jeg, så sad jeg, og så spillede jeg, så sad jeg bare og spillede det der. Og så tænkte jeg, funky music, white boy. Og så tænkte jeg bare, jeg ville have det meget værre, hvis jeg var afroamerikaner, for eksempel. Så tænkte jeg, det man kommer fra, det er, at man enten vælger den ene vej eller den anden vej. Så er jeg så valgt kvindevejen, selvom jeg er en mand, eller det er jeg ikke. For at jeg skal lige skifte trusser snart. Altså, for eksempel, hvis jeg var en afroamerikaner og var lidt translæbet, altså, så ville jeg ikke have det godt med, så ville jeg ikke tror jeg. Nå, hvordan sprang du ud? Op på den stol. Den der bænk lige over for Mathias, der sprang jeg. Ja. Tak skal du have, Rita. Så tak, skal I lige høre noget? Ja. Sådan noget, jeg har øvet mig på. Det går sådan her.